Vi vil gerne bevise Pythagoras sætning for retvinklede trekanter a i anden plus b i anden er lig med c i anden. Til at bevise sætningen benytter vi denne figur af et kvadrat med et mindre kvadrat indeni. Det danner altså, som man kan se, 4 retvinklede trekanter. Det betyder altså, at arealet af det store kvadrat minus arealet af det lille kvadrat altså må være lig med det samlede areal af de 4 trekanter. Skrevet på den her måde: a plus b i anden minus c i anden er lig med a gange b divideret med 2 gange 4. Når vi så reducerer udtrykket og ganger parentesen ud, kommer det til at se sådan her ud: a i anden plus b i anden plus 2ab minus c i anden er lig med 2ab. Vi vil gerne isolere udtrykket a i anden plus b i anden på den ene side, fordi det er jo det, der minder lidt om den her sætning, vi gerne vil bevise. Og for at gøre det, så trækker vi altså 2ab fra og lægger plus c i anden til på begge sider af lighedstegnet. Således. Når vi så reducerer udtrykket, så får vi altså a i anden plus b i anden er lig med c i anden. Og så har vi altså bevist Pythagoras sætning på den måde. Den sætning den kan bruges i retvinklede trekanter, hvis du har 2 kendte længder, og du mangler længden på den sidste. For eksempel i det her tilfælde, hvor vi kender længden på de 2 kateter og ikke kender længden på hypotenusen, så kan vi altså regne den ud ved at sige 4 i anden plus 3 i anden, det giver 25. Kvadratroden af 25, det er lige med 5. Og så har vi altså fundet ud af ved hjælp af Pythagoras sætning, at x er lige med 5.